Hej alle sammen, det er den Mandial her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om min kanal. Okay, baby, i dag skal vi rent faktisk spille Assassin's Creed Odyssey. Og jeg vil gerne lige beklage, de sidste par afsnit har desværre været med sådan et irriterende delay på. Videoen og lyden har været ude at synge. I should check in on her later. Og det vil jeg sådan set gerne knytte en lille kommentar til, fordi grunden til det er, at det program, jeg har brugt Premiere Pro, har haft det problemer nogle gange med nogle af de her videoer fra Assassin's Creed. Jeg ved ikke helt præcis hvorfor, men jeg prøver at redigere mit andet program, så vi kommer udenom det problem. Jeg håber, det var sådan lidt svar på det. Lad os prøve at se. Vi skal hen til Heart of Stone nu. Det er rent faktisk en quest, vi skal tracke. Fordi vi skal jo level op, så vi kan blive klar til at lave ting og sager. Ja, vi skal jo klare, så vi skal være rigtig, rigtig gode. Åh, men lige med snigmorderen herovre, eller mercenaryen, han er lige herovre. Skal vi lige prøve at se, om jeg kan nakke ham? Lad os prøve at se her. Sådan her. Ja. Hov, det må du ikke. Frække fyr, mand. Okay. Vi skal lige passe på hans gift en gang, for det er altså noget voldsomt noget. Okay, pas lige på de bomber der. Yeah. Prøv lige at se den bombe der, mand. Yeah. Vi kæmper helt vildt godt her. Okay. Og vi venter på, at vores dejlige, dejlige superangreb er klar her. Så vi rigtig kan gøre noget. Yeah. Sink, smatter. Okay, skal vi se, hvad han har guft til os. Han havde en Akinakis. Skal vi lige prøve at se, hvad Akinakis er for en? Lad os se. A visual customization system. Okay, så nu kan vi ændre udseende på vores ting. Okay, den her. Den giver mere hunter damage. Og 8% mere damage til Spartan soldiers. Det er sådan set ikke rigtig så interesseret i. Fordi jeg vil være mercenary. Vi har et point her. Jeg tror, så vidt jeg husker, så er det noget, vi gemmer. Okay. Fint nok. Men vi nakkede ham her, og det var jo sådan rimelig net, må man sige. Han var ikke sådan synderlig imponerende. Hverken i hans skills eller statur eller noget som helst. Men det skal vi ikke klage over, fordi Alien Gaming, det kører bare for Alien Gaming, så vi fortsætter bare. Det ville være værre, hvis det var en dårlig dag for Alien Gaming. For det har vi bestemt ikke lyst til. Godt, men vi skal her ned på stranden, fordi der er åbenbart en, vi skal hjælpe herover. Oh yes, vi kører bare den her vej. Baby! Oh yep. Hallo, kan du lige gå den vej der? Den er småglad, måske smuk. Dejlig hoppet. Småglad. Sindssygt hop. Rullefald. Yeah! Og så kører vi bare videre, mand. Kører vi bare videre, inden problem. Lad os prøve at se her noget. Der er godt 100 meter til, vi skal herhen og snakke med en eller anden fiddelig hud. Håber selvfølgelig, det er en rigtig, rigtig god quest, vi skal på. Fordi vi mangler i og mage med noget XP. Det gør vi altså. Saras Pyrgos. Okay. Lad os lige snakke her. Lad os se. I'll see you all at the selection ceremony, ladies. Selection ceremony. Okay. I especially hope you show up. Okay, han er vild med hende. Let me guess. He's rich. That's Ethios, the scion of the most influential family in Chaos. And his wife choosing ceremony is tomorrow. We need Eros's blessings to be picked. Okay. You hope to marry into riches. No, my feelings are for Ethios, not his wealth. Even if your feelings for him are real, they get stronger with Drachmi. No, I really am in love with him. Yeah, hun elsker ham 100p, man. Like the rest 100p. Of them. No, I have to stand out. Jeg elsker ham også, hvis han har rigtig mange drachmer. Jeg tror også, jeg får elsket ham nu. Prøv at høre her, jeg scorer ham, før du gør, ikke? Jeg bliver hans kone nu, ikke? Der er en kone-sjermel i morgen, og den tager jeg. Yes. Anything. Eros? Please. His ears are stuffed full with the prattling of these women. Okay. Let me help. I'm a witch of Ekati, goddess of witchcraft and magic. I know just the thing. A love potion. En kærlighedselixir. Skal vi ikke bare sige til hende, det virker? I've seen stranger things work. I'll buy it from you, please. Sell it to me. And don't let the others hear you. Hun arbejder sig godt med ham der. I don't need your drachmi. I spread the word of Ekati freely. But
A love potion is tailored to the imbiber. I have to make one just for you. And once you've drained every last drop of it down your pretty throat, you will exude pure, irresistible beauty. Aetios will fall in love with you instantly. First, we'll need two things. A cask of the finest wine and some wild mushrooms. But where can I find that at such short notice? I'm sure the Mistios could procure these items for you. Ah, is this help him with this? Please, you've got to help me. In the name of love and a lot of drachmi. Well, måske kan vi være lidt snede her. Det kan være, hun kan blive forelsket i os. Ja, man, vi scorer ind i stedet for. Og så scorer vi ham bagefter. 100p. Ja, vi er nødt til at hjælpe hende. Ellers får vi ikke den XP, vi skal bruge. That's all. Okay. I'll see to the items. Excellent. Meet us at the temple on the hilltop when you're done. Er næsten 100 på, at de ingredienser, vi skal bruge, dem kan vi finde her på øen. Okay, lad os prøve at se. Aha, så vi skal have nogen. Der laver vin. Okay, så er nogle ting på kortet formentlig, vi kan gå ud fra. Lad os se en gang. Satser på, at... Lad os lige se, hvad questen egentlig siger. Vi skal finde... Heart of Stone. Okay. Cradle of Myths kan blive fundet i Serifos. Okay. Og så er der noget med, vilde svampe, de vokser i et specielt varehus, som ligger i den sydlige, på den sydlige del af øen. Okay, der er vi jo næsten. Og så vin, den kan vi finde i et forlist skib, som ligger på den vestlige del af øen. Okay. Lad os prøve at se, hvor vi er tættest på lige nu. Vi er jo... Ja, vi er meget hernede, så det er den sydlige del, det er formentlig det derovre. Skal vi ikke starte med at gå derover en gang så? Jeg er næsten 100 på, at det godt kunne være det, der ligger herover. Jamen, jeg ved ikke, hvad det ellers kunne være. Jeg må sige det sådan. Det er en lille... det er flot skib, der kommer derude, hva'? Det skulle vi næsten lige have smadret, hva'? Jeg bliver let distraheret, så det skal jeg ikke tage. Lad os se en gang. Der er et varehus herovre. Det skal vi have. Hun er det pæ, altså. Så kører vi. Alien Gaming, vi kører nu. Custom Warehouse, yes. Der skal vi formentlig... Er det der? Er det der, vi er nu, eller hvad? Lad os lige prøve at se. Det er den der. Okay. Den er rød, hvilket betyder, at vi formentlig skal bryde ind og stjæle nogle ting. Hej, Huni. Hvad så, mand? Okay, Amlian har et problem med os. The customs warehouse. Jeg tror muligvis, at det var det rigtige at gøre der. Væk med ham. Super fint. Så står han ikke og siger, at det må vi ikke mere. Det gider vi nemlig ikke. Ja, ved du. Prøv at se her. Jeg må gerne være her. The wild mushrooms will be in there somewhere. Okay, så vi skal herind og finde de her mushrooms, ikke? Okay, vi har et problem. Ses. Okay, han røg ikke så langt, som jeg håbede på, at han gjorde. Lad os prøve at se. Okay, hvor meget liv mister han? Jeg mister 3.000 liv. Det er faktisk meget godt. Kom lige bare herop, man. Så kan jeg nakke jer alle sammen. Intet problem. Ses! Jeg mister bare halvdelen af sit liv. Jeg er vild med det. Okay. Aha. Så tror jeg, han er væk, ham der, ikke? Så dør han, ikke? Nej! Det var helt forkert, det der. Okay. Vi har lidt for mange herovre, vil jeg sige. Okay, spark. Det var ikke spark. Okay. Så er han væk, ham der, ikke? Okay, væk. Vi skal altså lige passe lidt på her, ikke? Fordi vi skal have nogle af dem her til at ryge ud over. Baby, man. Okay, det er rimelig farligt det her. Kom her, kom lige herover, ikke? Jeg lutter lige ham her, ikke? Ja, det er sikkert rigtigt nok, ikke? Don't worry, I'll end this. Okay, lige kom herover, så kan vi lige bytte plads.
jeg trykker forkert. Dammit. Åh nej, der er alt for mange herovre. This is where you die. Okay, jeg har ikke lyst til at dø her, fordi jeg er faktisk meget glad for at leve. Forkert vej, dammit. Okay. Så muligvis vi er nødt til at stikke lidt af på en eller anden måde, fordi de er lidt for mange her. Vi kan ikke kæmpe mod så mange på en gang. Hopper herover en gang. Lad os lige skifte bygning. Det tror jeg faktisk vil gavne os. Det vil gavne os, hvis vi skifter bygning herover til. Yeah! Hey, skal I skyde på mig? Okay, vi har lidt et problem her. Jeg tror lidt, vi er nødt til at gemme os. Fordi de skyder pile efter os. Skal vi gemme os her? Dammit! Vi kan ikke gemme os der! Okay, Alien Gaming er stukket. Han er stukket af nu. Ses! Ses, mand! Jeg ved ikke, hvor langt vi skal løbe for at kunne stikke af. Jeg tror, vi kan gemme os her. Okay, vi regenererer lige nu. Fedt, mand! Konge godt lavet, altså. Konge godt lavet. Så er vi klar, ikke? Går vi lige herover. Det kan godt være, vi kan nakke nogle af dem her. De er lige der, ikke? Åh, der er også en mercenary. Det er ikke så godt. De så os muligvis. Kan vi nakke dem derop? Jeg tror ikke, vi kan nakke dem herfra. Nå, men der er i hvert fald væsentligt færre nu. Vi har nakket en kaptajn, og vi kan burn de der water supplies, hvis den er. Heja, siger de bare. Jeg tænker, vi kan... Okay, han hopper ned. Fedt, mand. Rimelig offensiv, må man sige. Kom du bare herop. Kom bare herop. Det er ikke noget problem. Okay, han kommer den her vej fra. Fedt, mand. Okay. Okay, han røg selv ud. Væk med ham. Super. Og dig, han døde, ikke? Dammit. Aha. Ej, jeg sparkede den forkert vej. Dammit. Okay, han kunne level 11 ham her. Det er ikke så slemt. Jeg håber, vi kan sparke to gange. Okay, væk med ham. Super. Aha. Væk med ham der. Yes. Fjerner vi lige ham der. Ja. Yeah. Så mangler vi kun mercenaryen. Okay, ham skal vi lige passe på nu, ikke? Han er pænt aggressiv, ham der. Sådan der, yes. Ses. Så er han væk, ikke? Så looter vi lige her. Super flot. Der fik vi en mercenary mere. Rigtig, rigtig godt lavet Alien Gaming, vil jeg sige. Looter vi lige ham der. Smukt lavet. Vi fik en level 11 bue. Nice. Okay, og der skulle være noget. Er der noget herinde? Skal vi forholde os til, eller hvad? Der er masser af loot og sådan noget. Fedt. Er der nogen water supplies herude? Det var jo svampene, vi kom efter egentlig, ikke? Det er dem der. We should do fine. Though, fedt, they man. Don't look safe to eat. Godt, vi har svampene. Så det vi skal nu, vi skal finde vinen, som er i den vestlige del. Lad os se. Vinen kunne godt være... Vestlige del, altså. Er det så... Butikkers lagune? Det må være i det her område herovre. Jeg ved ikke, om det er lagunen måske. Lad os prøve at gå den her vej. Så det vi skal holde øje med, det er et skib, der er forlist herovre på den vestlige del. Bortset fra, at jeg er gået øst og ikke vest. Det vil sige, at vi skal derover. Sådan kan det jo gå, ikke? Okay, jeg tror, jeg kan se den dernede. Det må helt klart være der, vinen gemmer sig. Så der skal vi selvfølgelig hen. Pirate Bay hedder det her. Vi kan tydeligvis høre, at der er nogen hernede. Lad os se... Vi kan assassinate ham. Okay. Hvad så tæmpe, mand? Har du problemer, eller hvad? Åh, I var mange lige pludselig. Må lige beskære ham der væk. Han har giftpil, nemlig. Hey, jeg parerede dig faktisk. Hvad så, Huni? Hallo. Så er hunden væk, ikke? Super godt. Aha. Godt.
fjerner vi lige en af dem. Come back and fight. Kan altså virkelig passe på her med det gift der. Jeg tror, vi er nødt til sådan at gå lidt væk og så komme tilbage. Fordi det gift der, det gør så hamrende naller. Sådan her, nu sidder bare lige her. Kom lige derop. Yeah! Kan vi sagtens gemme os her? Intet problem. Hvis vi så lige tager en anden busk, så tror jeg, så kan de slet ikke se mig. Sådan, det er så regenererer vi liv nu. Det vi skal gøre, når de kommer her, det er, at vi bruger vores spyd. Sådan her, væk med dig. Og så er der kun en tilbage. Oh yes. Hey, du må da ikke gøre en give en albu lige i face, man. Det er totalt tavligt. Jeg gør lige sådan her. Ses. Så kan vi lige lute imens, nemlig. Godt lad. Oh, død ikke? Okay. Kommer jeg lige ned og hjælper dig med det, ikke? Ja, men jeg tager også dig hurtigt. Sådan der. Væk med dig. Ses, brother. Badabim, badabum. Alien sejrer igen. Godt, lad os se en gang. Jeg tror ikke engang. Jeg tror bare, vi kan tage det her, faktisk. Aha. Wine and wild mushrooms. That's all of it. I should go to the girl and the witch at the temple. Ah, var der ikke en mere, vi skulle have? Nå, jeg troede, det var tre ting, vi skulle have. Nå, okay. Jamen, det er også fint nok. Jeg klager ikke over, det kun var to ting. Det, hvor vi så skal hen, det er, at vi skal mødes der. Nå, det er der, vi skulle mødes. Okay, Cradle of Myths. Okay. Der er kun 190 meter, mand. Kun 190 meter. Der skal vi da bare hen. Lige med det vons. Okay, vi er der næsten 60 meter. Oh, det er en fed statue, der står derovre, mand. Damn. Den kan jeg så godt lide. Nå, skal vi lige snakke med hende her, så vi kan komme ud og score nogle mænder her. Okay. Here's everything you asked for. Thank you, Mr. Hun er helt vild med mig nu. Prøv at se på hende. I just need a more personal artifact. The last ingredient. Oh. I've come this far. I'll see it through. What else do you need, witch? Kan vi ikke bare give hende en af mine ting, så bliver hun vild med mig. What I need, the girl can provide. I'll give you whatever you need to be with Etios. We'll just need a little snip of your beautiful locks. Du skal bruge lidt af dit hår. Your part in this is done, Mistios. Come to the selection ceremony at Etios' house to witness the fruits of your labor. Jeg er lidt spændt på, hvad det er for noget, vi har gang i her. You've got to come. Once Etios picks me, I'll make sure to pay you your due. I hope he has deep pockets. His love didn't come cheap. Come. There's much left to do. See you at the ceremony, vi skal til ceremonien. Hun er helt vildt vild risky hende der. Okay, lad os se. Hvor er ceremonien hen? Den bliver holdt. Så begin the next night. Ja, okay, hvor bliver den holdt hen? Det er sådan mere det, jeg er. Bliver den holdt her måske? Det kan da sagtens være, det var her. Wait for the ceremony. Okay. Hvordan er nu, vi venter? Det, vi kan meditere. Var det ikke noget med, vi kunne meditere? Jeg kan bare ikke huske, hvordan vi gør. Det synes, som om jeg bare kunne holde M nede, måske. Jeg er ikke helt 100. Ja, hvis jeg kunne bare holde M nede, så mediterer han. Fedt, mand. Okay, så vi skal 100 meter den vej der. Det bliver så godt, det der, mand. Vi bliver 100 p gode. Lad os lige prøve at se her. Yeah. Jeg er meget spændt på, hvad der kommer til at gå ned herover. Okay, Bounty Hunteren er tæt på os. Det er næppe et godt tegn. Nå, vi skal hen og se den ceremoni her. Godt. What? Mistyos! Kill this snake! She did this to me! She made me bald! I'm sorry, my love. Give me a moment. Some peasants need my attention. Hun er blevet skaldet. You said a little bit of her hair. Explain this. Explain? It's clear, beautiful, gullible, idiot girl falls prey to her competition. She set me up. Etios picked her instead. He didn't even take a second look at me. Why would you do such a thing? Etios can be no one's but mine. I'm the one who truly loves him.
I grew up with him. I've always been the one looking out for him. You think I'd let some starry-eyed fledgling after his wealth steal the love of my life from me? Aetios doesn't know what's good for him. He's been eyeing this one for a while now. He liked the way she looked, so I changed that. Rimelig led hende der, vil jeg sige. I was promised Rakmi. Just give it to me. I didn't sign up for any of this drama. Technically, the girl asked you for the items, not me. Nu prøver hun at tørre den af på hende. Both of us both. Kill her, Mistios. Okay. You're crazy. You'll pay for this. She played the game and she lost. There's nothing to pay for. You believe she's innocent in all this? She tried to get ahead with magic, so spare me the hypocrisy. Du har da lavet en potion, mand. Take your bald friend with you. Please, Mistios, do something. I'll cut through every last one of your guards to get to you. Guards, stop this, Mistios. Okay. I'll cut through. What have you done to my wife? Jeg er sådan set ligeglad, du. Jeg er blevet lovet penge. Jeg er blevet snydt. Vi bliver langt gjort, mand. Okay. Sådan her, haha. Okay, yes. Vi skal lige væk her. Okay, aha. Ses, mand. Okay, og det er Astias. Det er en mercenary, ham her. Astropius. Okay. Kan vi sparke ham ud? Okay, skal vi prøve? Vi kan godt sparke ham. Okay, den gjorde en alder, den der. Jeg ved ikke, hvem det her er. Ja, hun er muligvis for at tæve. Okay, væk med ham der, der kan poison. Okay, ham er poison-kulten væk. Aha. Men nu tager dem der, der kan poison væk, fordi det gør simpelthen for en alder på dem. Eller på mig, hedder det. Okay. Dammit. Your time is near, Mistios. Okay, så skal vi lige arme jer væk også. Everybody's coming for you. Ses! Okay, vi skal passe lidt på her. Fordi han er faktisk okay stærk. Why won't you just die? Kom her, ja. Smak ham! Vi får ham. Sådan, mand. Loot. Masser af loot her. Fedt, mand. Okay, vi fik heksen, som snød os. Dejligt, mand. Jeg er vild med det. Jeg elsker det. Okay, vi skal lige herop, fordi der er en mercenary på vej efter os. Vi kravler lige herop, så vi lige kan stå i sikkerhed. Men venner, det var altså dagens Assassin's Creed afsnit. Jeg håber, I nød det. Hvis I gjorde, fyr et like. Og skriv gerne, hvad I havde gjort, hvis det var jer, der besluttede heksen. Og vi ses. Hej, hej.